Hvor mange skud tror I, at denne Wither skal have fra denne tank? Det finder vi ud af nu. Er I klar? 3, 2, 1 og nu! Okay, den døde med det samme. I dag skal Mikkel bestemme hele min dag i Minecraft. Og se med i hele videoen, for til sidst går det helt galt. Senere i videoen ser vi også Kong Sørens hus blive skudt ned af en tank. Så følg med i videoen. Jeg skal med bussen. Jeg skal med den der bus. Vent, vent på mig. Vent. Vent, hvorfor er der politi der? Hvad er der sket her? Kunne I forstå, hvad Peter sagde der? Det som Peter siger, det er, at I kan deltage i en mega sej konkurrence. Bare skynd jer ind på det øverste link nede i beskrivelsen og se den video, jeg har lavet. Der forklarer jeg i starten om, hvad konkurrencen går ud på. Det er mega sejt, og jeg håber virkelig, I vil være med i konkurrencen, for jeg er nemlig dommer. Hvor er bussen henne? Poul, hvad er der sket her? Jamen, det er fordi, jeg kom til at slå en stor prut, og så sprang hele bussens bagende bare i luften. What, Poul? Politimanden, I skal arrestere, I skal anholde Poul. Han har lige sprunget bussen i luften med sin store prut. Jamen, det har du fuldstændig ret i. Vi skal have smidt ham der i fængsel med det samme. Sådan, fedt. Hvis jeg må spørge, hvor lang tid skal han i fængsel? Han skal i fængsel minimum 28 år. Hvad, 28 år? Ja. Poul, det er altså alt for lang tid. Løb! Poul, løb! Jeg skal nok sørge for at få dem her holdt hen. Poul, løb! Løb! Okay, jeg bliver nok nødt til... nej. Ups, det var ikke så godt det der. Jeg bliver nødt til at gå hjem nu. Der er i hvert fald ikke nogen bus til at tage mig. Nå, men jeg tænker da lige, at jeg på hjemvejen lige kan købe noget slik herinde fra Villas. Det her, det er nemlig Villas slikbutik. Villas, hvad har du til salg i dag? Jeg kan se, der er noget sukkermelon og nogle bolsjer herover. Ved du hvad, Villas, jeg tager bare et bolsje her. Sådan der. Tak skal du have, Villas. Vent, du skal altså betale, Emil. Ja, okay, rolig nu. Det kan jeg da også godt. Sådan der. Nu har jeg betalt. Åh, nej. Gud. Det skete ikke. Så skulle mit hus gerne være lige her. Det blå hus der. Jeg har gået langt i dag. Nej, der er politi. Politi, hvad er der sket? Godt, du kom hjem. Der er nogen, der har sprunget dit hus i luften, Emil. Nej. Nej, jeg tror, Rasmus er ovenpå. Rasmus, er du okay? Au. Vent. Røver Robert. Det er dig. Din forbandede røver. Ved du hvad, var? Du kommer i fængsel, røver Robert. Politi, han er lige derinde. Men jeg kan da lige se, om jeg har fået noget i postkassen, hva'? Nå ja, det kan du jo gøre. det kunne jeg jo. Jamen, så lad os da kigge i postkassen, sådan det. Oh my god, der er noget. Et brev fra Mikkel Trier. Oh my god, det er min bror. Jeg går lige herom, okay? Jeg skal lige... nej, der går jeg ikke hen. Jeg skal lige hurtigt læse, hvad det er, han lige vil skrive til mig. Hej Emil, muhaha. Nej, det tegner ikke godt det her. I dag skal jeg bestemme, hvad du skal lave. Det bliver slemt, muhaha. Ja, det havde jeg så lige glemt var i dag. At han skulle bestemme, hvad jeg skal lave i dag. Nej, men det hørte I sikkert i starten af videoen, at det videoen i dag handler om. Jeg læser lige videre. Hvad er den første ting? Vi starter stille ud, og til sidst bliver det meget slemt. Nej, det er sikkert sådan noget, der bliver værre og værre. Hvad står der her så? 1. Dræb din gris Hugo med 100 TNT. 100 TNT? Oh my god. Det kan jeg jo ikke. Jeg bliver lige nødt til at tage fat i Hugo, og så bliver jeg nødt til at dræbe ham med 100 TNT. Sådan der. Så er der sat faktisk 200 TNT. Fordi jeg tænkte, hvis man skal gøre det, så skal man også gøre det ordentligt, ikke også, lille Hugo? Ja, du siger ikke så meget. Men prøv at se, før vi lige tænder det der, ikke? Hey, du skal passe på, jeg har TNT på mig, din dumme zombie. Så, farvel. Ja. Nå okay, jeg vil bare lige hurtigt vise en ting, jeg har fået, fordi prøv at se her, dum person finder den her, der er en creeper bag mig, det her kompas, det kan simpelthen finde dumme personer, så hvis vi lige prøver at følge den her røde streg her, Rebecca, kompasset her siger, at du er en dum person. Jamen jeg er da ikke dum, Emil, hvad snakker du om? Jamen det siger den altså, at du... Okay, ja, du, Rebecca, bare få den der, ikke også det? Ja, du er dum nok til ikke at kunne finde ud af at bruge den, jo. Vent, har du to ansigter?
Okay, det var lidt uhyggeligt, det der. Nå, nu skal vi altså have tændt det der TNT der, og få dræbt grisen Hugo med 200 TNT i 3 og 2 og 1 og bum. Åh oh, nej. Au! Åh oh, nej, åh oh, nej, åh oh, nej. Jeg kan ikke nå væk. Au! Hold da i kartoffelmos. Okay, okay, nu skal vi altså lige finde ud af, hvad vi skal lave igen. Nu er jeg lige flygtet fra alle de der monstre og sådan noget. Det var lidt uhyggeligt. Okay, hvad står der her? Vi har dræbt vores gris Hugo. Der skriver vi lige færdig. Hvad skal vi så? Hvad står der? Bare vent, det bliver værre endnu. Muahaha. Så jeg skal som nummer 2 gå hen til Taylor Swift og sige, at hun er dum og ødelægge hendes koncert. Det er løgn. Jeg ved, Taylor Swift holder koncert i dag, og jeg elsker Taylor Swift. Jeg elsker Taylor Swift, og nu har Mikkel skrevet, at jeg skal gå hen og sige, at Taylor Swift er dum og ødelægge hendes koncert. Åh, nej, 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 nej. Jeg ved, koncerten ligger den der vej. Åh, gud, ja, der er koncerten, så kan jeg se, at Taylor Swift står der på scenen, og så er der 4 tilskuere, og jeg troede faktisk, der ville være flere, men vi er heller ikke så mange indbyggere i Gladby, så ja, det... Ja, nu skal jeg simpelthen... Hej Lukas, er det en fed koncert? Ja, det er et mega god koncert, woohoo! Nej, jamen det... Ja, okay, hej Taylor Swift, du er dum. Hvad siger du, kan du så komme ned af min scene? Nej, jeg gider ikke, så nu ødelægger jeg hele koncerten, sætter ild til alle højtalerne. Hey, hvad har du gang i? Alle sammen ring til politiet. Ham her, han skal i fængsel med det samme. Sådan der, okay, det var faktisk meget mere forfærdeligt, end jeg lige har regnet med. Jeg har ødelagt hele Taylor Swifts koncert. Åh nej, okay, hvad skal vi så som nummer 3. ting? Det kan simpelthen ikke blive værre endnu. Hvad står der så her? Bare roligt, det bliver endnu værre. Åh gud. Hop i vand fyldt med hajer i 10 sekunder. Hvorfor skal jeg så noget? Jeg hader hajer. Åh gud. Jeg er havnet her, og prøv at se bag ved mig i vandet. Der er kæmpe hajer. Jeg er faktisk rigtig bange. Jeg er rigtig bange for store hajer. Åh nej, jeg har hoppet ned i, vandet. Au, nej, der er hajer, okay, jeg har det der. Åh nej, der kommer en stor haj der. Hvor mange sekunder har jeg været her endnu? Nej. Åh, det var rigtig slemt det der. Jeg kan simpelthen ikke tage sådan noget der. Jeg var lige ved at dø af hajer. Er I godt klar over det? Det er en grofuld død. Okay, nu skal vi altså prøve at se, fordi der kan ikke være noget, der er værre endnu. Men det er der sikkert. Okay, hop i vand, fyld mig her. Okay, 3, 2, 1 og... Det sidste bliver meget slemt. Bare vent. Åh nej, der er en sidste side med noget meget værre på. Okay, hvad står der her? Syng en sang om mig med kun gode ting. Så Mikkel mener, jeg skal synge en sang om ham med kun gode ting. Okay, det bliver svært. Ej, okay, jeg prøver. Mikkel, han elsker diamanter, og han går ikke på toilet så meget som mig. Han lugter ikke, og ja, det var det, jeg kunne finde på. Okay, nu skal vi altså prøve at se, hvad der er den sidste side her. Okay, er I klar til at se den sidste ting, vi skal, som åbenbart er meget slem? Okay, hvad står der her? Klar. Nummer 5. Du skal nu springe Kong Sørens hus med en tank. Åh nej, det var det, der blev sagt i starten. Åh nej, nu skal vi springe selveste Kong Sørens hus med en tank. Åh nej, okay, lad os bare gøre det. Her er Kong Sørens hus, og vi kan jo lige gå ind og sige hej til ham. Hej Kong Søren. Halløj med dig, hvad laver du inde i mit hus? Jamen, jeg tænkte bare lige, jeg vil skyde dit hus ned med den tank, der står derovre. Hvad siger du? Nej, hjælp mig, lad være. jeg glæder mig så meget til at se, hvad der sker med det hus der. Om det bliver totalt pulveriseret, eller hvad der sker. Okay, er I klar? 3... 2, 1, og nu! Hold da helt kartoffelmos. Ej, vi kan se ham nu. Boom! Ej, nej. Han dør jo. Boom! Sådan der. Hvad, Kong Søren? Har du det godt, eller hvad? Politi, hjælp mig. Der er en, der har sprunget mit hus. Okay, nu skal I altså skynde jer ind og se den her video, som kom frem på skærmen der. Bare klik der, hvor den røde pil peger, så kommer I direkte ind på den nye video, hvor I også kan deltage i en mega sej konkurrence. Så skynd jer ind og se den video. Den er mega nice. I kan også klikke på linket øverst i beskrivelsen.